Her er mennesket. Her er det moderne menneske. Vi skal se det moderne menneske i funktion. Hvad er det for en størrelse? Det skal vi se nærmere på. Det skal vi undersøge. Nu skal vi se, hvordan det moderne menneske ser ud. Her er et øre. Her er en hånd. Her er en mund. Se, det moderne menneske bevæger sig. Det moderne menneske kan bevæge sig i et rum helt uden grænser. Ja. Der er han. Hvem er han? Hvad kan han? Hvad vil han? Hvorfor bevæger han sig sådan? Se ham nu. Og nu. Se ham hele tiden. Det moderne menneske skal spise. Vi vil se et måltid. Hvordan spiser det moderne menneske? Vi skal se det moderne menneske spise det moderne måltid. Lokale gulerødder og agurker, tomat, oliven, tørrede æbler og bær samt et glas vand. Hvad tænker det moderne menneske på? Dets dag. Dets partner. Her er sengen. Her er den moderne seng. Det er nu slutningen på den moderne dag. Indtil i dag har jeg oplevet noget, som jeg håber, jeg kan huske om nogle dage.